Hej. Er du den nye medarbejder? Ja, det er jeg. Hej. Velkommen til virksomheden. Tak skal du have. Hvad hedder du? Jeg hedder Mark. Hvad hedder du? Jeg hedder Anna. Hyggeligt at møde dig. I lige måde. Er det den første dag i dag? Ja, det er min første dag. Hvordan har du det? Jeg er lidt nervøs, men også glad. Det er helt normalt. Hvor længe har du arbejdet her? Jeg har arbejdet her i 3 år. Kan du godt lide arbejdet? Ja, jeg kan godt lide det. Kollegaerne er søde. Det er godt at høre. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Rumænien. Okay. Hvor længe har du boet i Danmark? Jeg har boet her i 6 måneder. Taler du dansk hver dag? Ja, jeg prøver at tale dansk hver dag. Det er en god måde at lære sproget på. Ja, det hjælper meget. Hvor arbejder du i virksomheden? Jeg arbejder i lageret. Okay, så arbejder du med varer og pakker. Ja, jeg pakker varer og sender pakker. Arbejder du fuld tid? Ja, jeg arbejder fuldtid. Starter du klokken 8? Ja, jeg starter klokken 8 om morgenen. Hvornår har du frokostpause? Jeg tror klokken 12. Ja, det passer. Hvor er kantinen? Kantinen er på første sal. Okay, tak. Der er også et lille køkken her. Virkelig? Ja, der er kaffe og te. Det lyder godt. Jeg elsker kaffe. Drikker du kaffe hver dag? Ja, næsten hver dag. Så skal du helt sikkert besøge køkkenet. Det vil jeg gøre. Har du mødt din chef endnu? Ja, jeg mødte ham i morges. Hvordan var han? Han var meget venlig. Ja, han er en god chef. Det er godt. Arbejder du sammen med andre i lageret? Ja, jeg arbejder sammen med 2 andre kolleger. De er også meget venlige. Det er dejligt. Har du planer efter arbejde i dag? Ikke rigtigt. Jeg vil bare slappe af. Det forstår jeg. Den første dag kan være trættende. Ja,
Det er rigtigt. Hvis du har spørgsmål, kan du altid spørge mig. Tak, det er meget venligt. Ingen problem. Jeg er glad for at arbejde her. Det var hyggeligt at møde dig. I lige måde. Vi ses i morgen. Ja, vi ses. Hav en god dag. Tak, og i lige måde. Tak fordi du så med. Hvis du vil lære mere dansk, så se mine andre videoer.